Så har jeg lige været i varmt bad. Det skal jeg også lige huske at gøre. Det kan jeg være med til at holde varme op. Men jeg kom til at tænke på, det vil være billigere, at jeg bare simpelthen skruer for endnu mere op for varmen. Det kan koste 200 kroner om dagen at have sådan en kørende der fra klokken 9-10 formiddag til midnat. 1300 watt, det kan altså koste måske 200 om dagen. Så det kan jeg jo ikke gøre 10 dage. Tænk mig bare at skrue op på 5 på et ræt, lige midlertidigt på et ræt til at rask. Men når man kommer ind, der er luften faktisk kold, når man kommer ind her på stuen, og jeg skruer bare op på 15 og så 4,5 i min entré. Og så 4 i mit køkken og så. Og de der pølser der, jeg kunne godt tænke på at lægge ind i køleskabet, skal bare være og skrue op på 4 her. Og 4,5 her. Så er der i hvert fald varme på. Så lad os bare lægge de der. Nej, de er stadig ikke hårde der. Lad os lige vente en halv time med, at min næse drypper hele tiden. Det er hele tiden, jeg skal pusse næsen. Hvad er det andet minut eller sådan noget? Yes, man skruer op for varme her. Men jeg gør det så nu, som en eller anden kører kun hver anden time. For eksempel fra klokken 1.13 til 14. Klokken er halv 1 nu. Så kører den fra klokken 13 til 14. Det er mere det, fordi den varmer jo sådan mere luften op. Den varmer jo ikke sådan væg og gulv. Det gør den. Det er sådan mere luften, den varmer op, sådan at luften ikke er kold. Og det der kolde træk der for vinduerne ikke kommer hen. Så jeg har sådan en lun varm luft. Men det gør vi nu skrop med lige varme højt, ekstraordinært højt. Den kan godt komme, men lad os bare hen på 5. Den kan godt være på lige et hak mere. Lad os nu bare starte med det. Så vil jeg gå, jeg ser jo lige hælde det cola ud, jeg må drikke vand. Og lige drikke dansk vand nu, jeg har ikke så lyst til det cola lige nu. Og jeg har kun fået de der 3 appelsiner at spise i dag. Så nå, jeg har lige det sidste liter dansk vand. Nå, nu lige om nogle timer lige sætte sådan en gryde ravioli over med ostepøls. Det sidste dansk vand, så drikker vi så bare i dag. Dansk vand og saftevand. Jeg har ikke lyst til cola. Der er sådan noget kulsyre og alt muligt. Yes. Men så går jeg varmt bad en gang senere i aften, sådan jeg går i varmt bad 3 gange om dagen eller så. 2-3 gange, det er med til at holde varme op. Nu skal jeg pusse næse igen, og nu vil jeg lige opløfte det her.